Patienten. Analyse og fortolkning af Peter Seeberg. Eksistentialisme er en filosofisk retning, der først blev fremstillet af teolog og filosof Søren Kierkegaard, der levede fra 1813 til 1855. Eksistentialismen er troen på, at mennesket selv skaber sin egen identitet og eksistens. Handling. Historien handler om en mand, som får en pludselig sygdom, der gør ham nødt til at udskifte dele af sin krop. Som historien går mod sin ende, begynder han lige så stille at stille spørgsmål ved sin egen menneskelighed, da han lige stille bliver mere og mere mekanisk. Enkel handling. Hvad der menes ved enkel handling er, at historien går fra start til slut uden nogen, ændring i tid eller sidehistorie ved andre mennesker. Det går kun på hans. Dammit! Tid og miljø. Miljøet skifter mellem at være hjemme med manden og på hospitalet. Det meste af tiden foregår på hospitalet, da han hele tiden får udskiftet nye dele. Den resterende tid er ved hans kone, indtil at sygdommen igen springer på ham. Tid. Det kan både være i nutiden eller i fremtiden. Det hænger lidt an på, hvordan man ser på det. Når noget peger mod det fremtiden, da lemmerne han får er langt over biologisk kapacitet. Ja. Personkarakteristik og forholdet mellem personerne. Manden er optimistisk udadtil, men føler også, at han ikke længere er sig selv, fordi han får udskiftet sine kropsdele. Han har stor tillid til andre, i og med hans kone og lægerne, som man kan se i det her eksempel. Jeg gentog til dem mit spørgsmål, om de mente, at det meste af det, hele min sjæl var fjernet, og jeg måske havde fået en anden sjæl. De svarede, at det var meget vanskeligt. Lægerne ser på manden som en forsøgskanin og forsikrer, at man nok skal klare den. Dette kan ses i et af eksemplerne. Selv ikke, at jeg nu ikke har mit eget hoved mere, men hovedet af en anden, som døde uhelbredeligt under den sidste krig. Herefter blev det givet til mig, fordi jeg har et sjældent tilfælde, og lægekunsten ønskede at fejre en triumf. Udover lægerne, så har vi hustruen, som elsker sin mand og er trofast overfor ham, selvom at han ikke ligner sig selv længere. Og Komposition, synsvinkel og fremstillingsform. Historien starter med et in medias res, og det er en kronologisk historie, som har en åben afslutning. Det vil sige, at en åben afslutning er, at vi kan selv bestemme, hvad der sker bagefter. Vi har en fast synsvinkel i historien, hvor vi hører fra mandens side hele tiden. Det er samt der en indre synsvinkel, hvor vi kun får mandens synsvinkel på, hvad der foregår. Den er beskrivende og ikke så meget dialog. Vi har et eksempel her. Den nye lunge var yderst behagelig. Luften var nemmere at indånde. Hele brystet føltes lettere end før, så jeg havde nogle gode måneder, inden sygdommen bragte mig tilbage til mit andet hjem. Tema og perspektivering. Temaer er om eksistentialisme og om hovedpersonen stadigvæk er den samme. Det vil sige, at i historien får han skiftet hans kropsdel ud, hvor han til sidst mener at snakker med sin kone om han stadigvæk er den samme, og om hun stadigvæk elsker ham. ja. Forfatteren, som skrev denne novelle, hedder Peter Ejner Lutzen Seeberg, som er født den 22. juni i 1925. Seebergs far skrev selv og var præst i Indre Mission. Hele hans familie var kristen, og ifølge Seebergs dagbøger præget af tanken om en hård og afstraffende Gud. På grund af den hårde opvækst under sin kristne familie, valgte han at tage afstand fra den og begyndte selv derpå at skrive noveller, som kom ind under den modernismetiden i 60'erne. Det var alt om novellen Patienten og om forfatteren Peter Seeberg.